elsker at være kvinde. Tænk, at man kan blive og gøre lige det, man har lyst til. Karriereadvokat, popstjerne, astronaut. Du kan være lige det, du ønsker at være, når du ønsker at være det. Husk, der er ingen begrænsninger. Kom så, venner, giv den gas! Den perfekte husmor, kæreste, veninde, babysvinder og sexpartner. Smoothie! Der er faktisk ingen begrænsninger for, hvad en kvinde kan overskue, hvis bare hun selv ønsker det.